Jakob, hvad synes du, man skal købe i vores sommerhusalp? Jeg har nok ikke lige tid til at tænke sommerhusalp på Kulsa lige nu. Jeg er i gang med at genoptage min DJ-karriere. Det er da 30 år siden, Jakob. Du kan da ikke stadig. Men prøv lige at forestille dig. Jeg kommer ind på scenen. Løvernes konge. Konfetti. CO2-kanoner. Hvem spiller egentlig sådan det tungeste? Hedegaard. Nu skal jeg lige til. Øjeblik. Op, op, op. Vi mangler pil, og så kan man få alle 30.000 til at hoppe frem og tilbage. Altså, jeg vil gå så langt at sige, det var så lidt, danske festivaler. Ikke stop!